På folkemødet på Bornholm, der havde vi besøg af en gymnasieklasse i år. De blev delt op i 5 grupper, og så skulle de ellers, fik de til opgave at lave en lille reklamevideo, hvor de skulle lave en reklamevideo henvendt til unge for Dansk Folkeparti. Vi er jo et parti for alle aldre. Christian Thulesen Dahl, han fortalte de her gymnasieelever om vores kerneværdier og kerneområder, og fortalte lidt om, hvad det er, vi vil arbejde for, og så satte han dem ellers i gang. Og 3 timer efter, der kom de tilbage og præsenterede hver deres video, og Christian kårede vinderudgaven, som varede 1 minut. Og det var simpelthen så imponerende lavet, når man tænker på, at den var lavet af de her gymnasieelever, at vi synes, det ville være en perfekt optakt til Christians tale. Og derfor skal I ikke snydes for den. Den er lavet af 5 gymnasieelever fra Rungsted Gymnasien, som sagt på kun 3 timer på folkemødet. Den varer blot 1 minut, så se rigtig godt efter. Den kommer her. Helt ærligt, når en dansk gymnasieklasse kan lave en film på 1 minut, som vi lige så, fabrikeret på under 3 timer, som rammer fuldstændig ind, hvad Dansk Folkeparti står for, så vil jeg sige, så står det nu ikke helt ringe til. Det vi kunne mærke, da vi så den film allerede i sommer, det var jo, at vi har ramt lige ned i et folkedyb, at Dansk Folkepartis røde tråd, den åbenbart står så krystalklart for danskerne, at når gymnasieelever bliver bedt om på ganske kort tid at fabrikere en film, der rammer lige præcis ind, hvad er hjertet af Dansk Folkeparti, så kan de gøre det på en film som den, vi så her. Helt ærligt, de der elever i den gymnasieklasse, de ved, hvad vi står for. Der har jo ellers ikke været meget at glæde sig over de seneste uger. Nogle gange er det altså bare rigtig træls, sådan sagt på godt jysk at få ret. Vi har længe sagt, at den jo mildest talt lemfældige og uforsvarlige håndtering af grænsekontrollen rundt om i Europa ville forårsage katastrofer. Det har det gjort. Vi fik desværre ret. I endnu længere tid har vi sagt, at nedlæggelsen af den danske grænsekontrol i 2001 var uforsvarlig og ville skabe problemer. Vi har også der fået mere ret, end vi bryder os om. Og endelig har vi længe sagt, at hjælpen til de nærområder, folk ellers flygter fra, burde øges. Det vender jeg alt sammen tilbage til. Men først vil jeg sige alle sammen rigtig hjertelig velkommen til Dansk Folkepartis årsmøde her i Jyske Bankboksen. Det er en ny og noget anderledes ramme for os. Stedet her kan rumme 15.000 glade koncertdeltagere og har lagt navne til koncerter med navne som Lady Gaga og Elton John. Man har også her kunnet høre jubelbrøl fra lægterne, når både håndbolddamerne og håndboldherrerne har spillet. Og det vildeste er, at der hvor I sidder nu, der var der i december 2013 fyldt op med vand, fordi der blev afholdt EM i svømning. Så er det jo, man sådan lidt frækt godt kunne finde på at spørge, hvorfor var det, at Danmarks Radio ikke kunne holde deres internationale Melodi Grand Prix her?
Det kunne nok have sparet nogle penge. Da vi skulle forholde os til, om vi kunne holde jubilæumsårsmøde her, der var der fyldt op med sand og jord og brølende motorcykler. Der skulle afvikles Supercross 2015. Sikkert sted. Nu er vi jo ikke helt 15.000, og vi har ikke motorcykler med herind. Altså, jeg tror et eller andet sted ude ved Skagenshusene, ude ved caféområdet, der er der vist noget sand et sted, tror jeg, man kan finde. Men vi er 1.600 deltagere her i år, og det er ikke bare rekord, det er overvældende. Faktisk er vi 1.600, og jeg tror, det blev 58 inklusiv pressen i dag. Og det er jo ikke nyt, at flere og flere, som årene er gået i vores 20-årige historie, har deltaget på vores årsmøder. Men jeg vil dog godt på vanlig forventningsdæmpende vis sige, at næste år bliver det nok ikke større. Trods alt. Jeg ved jo godt, at nogle af jer har tilmeldt jer årsmødet netop i år, fordi jubilæet, det vil vi da bare være med til at fejre. Og I skal vide alle sammen, at I er hjertens velkomne. Og skulle I så synes, at det der skal være en vane at komme til årsmøde, så kommer I bare igen næste år. Vi skal nok finde plads. Men i år er vi altså 1.600. Jeg synes, vi skal love hinanden, at vi skal have et par dejlige dage med plads til masser af politisk debat, men også plads til at dyrke vores fællesskab og mindes 20 år med Dansk Folkeparti. Og næsten alle af jer er også med i aften til det, jeg vil kalde aftendelen af festen. Og hvis prisen for, at så mange deltager i år, er, at vi i morgen har ekstra ømme ben efter dansen, og måske også har lidt ekstra ømme hoveder, så tager vi det med. For alle jer, der er med her for første gang, og i mange år, bliver I det her med garanti en oplevelse, I ikke sådan lige glemmer med det første. Sådan er det altid med det første årsmøde, man er med til, og sådan skal det være. Og så i år, hvor der er lagt op til lidt ekstra musik og underholdning og sjov, for netop at markere og fejre de 20 år, hvor Dansk Folkeparti har påvirket dansk politik. Velkommen til jer alle sammen, og rigtig godt årsmøde til os alle sammen. Alle jer her i salen ved, hvad vi står for. Og I ved, at vi vil blive ved med at påvirke dansk politik med vores klare holdninger. Det er det, vi er her for. Det er det, danskerne med rette forventer af os. Og for det første skal Europa sikre og kontrollere sine ydre grænser. Der er dem, der vil sige, at det kan man da ikke. Der er dem, der vil sige, at det kan vi da ikke være bekendt. Journalister, der rapporterer fra Ungarns grænse, som om grænsebetjente er slyngler og banditter, og stenkastende unge er frihedshelte. FN's Ban Ki-moon, der anklager Ungarn for at behandle folk uacceptabelt. Er det de stenkastende unge, han tænker på? Lad mig bare slå det fast her fra starten. Meget kan man kritisere Ungarn for, men herfra møder de ingen kritik af, at de sikrer deres grænser. Et hvert land har ret til at forsvare sine grænser og bestemme, hvem man vil åbne dørene for. EU's og også Danmarks udfordringer kommer grundlæggende af to ting her. For det første droppede man altså for snart 15 år siden de nationale kontroller ved landegrænserne. Man aftalte til gengæld en stærk ydre grænsekontrol ved Europas grænser. I Dansk Folkeparti vidste vi allerede dengang i 2001, at det var en omgang politisk paradesnak. Det ville ikke fungere. Det er det så heller ikke gjort. Og nu vokser problemerne Europa overhovedet. Den anden årsag er tysk og hedder forbundskansler Angela Merkel. Merkel besluttede for 2 uger siden at åbne Tysklands grænser på vid gab. Men Tyskland vidste jo godt, at en del af udfordringen ville blive sendt videre til andre lande herunder Danmark. For mange af de personer, som kom til Tyskland, blev ikke registreret.
Tyskland bærer derfor et tungt ansvar for med sin slingerkurs at have signaleret til alle mulige, der vil til Europa, at nu er døren på vid gab. Reelle flygtninge i nød, men desværre også mennesker, der blot meget gerne vil skifte dårlige levevilkår i Mellemøsten og Nordafrika ud med en bedre tilværelse i Skandinavien. Og det er selvsagt svært at klandre disse mennesker for at leve med drømmen. Men det er ikke vejen frem, og vi må se fra. Danmark skal nemlig som det første, eller for det andet, genindføre grænsekontrol, og det haster. Jeg har hørt de andre partier inde på Christiansborg. Jeg har hørt de andre partier inde på Christiansborg sådan nærmest messe på skift, at grænsekontrol virker ikke. Eller det er ikke en vej at gå, som de siger. Men hvad vil de så? Når der pludselig kommer mennesker i hobetal, som nægter at lade sig registrere, og som råber, at de ikke ønsker at være her, og som vi ved, at for nogens vedkommende bliver hentet af indvandrerbander, og hvad sker der så? Lad mig bare sige det sådan. Det har været uskønt at se, at udlændinge, bare de er mange nok, og presser nok på ved grænsen, kan tvinge en politiledelse i knæ og en regering til at ryste på hænderne. Og det har været uskønt at høre på. Og det har været uskønt at høre på, at alt er sket efter bogen, og hvad regeringen nu ellers har sagt om den sag. Fordi sagen er jo, at det, der er sket i årevis siden Danmarks indtræden i Schengen i 2001, pludselig blev ekstra synligt, fordi det handlede om så mange på så kort tid. Og nu er man bare holdt op med at stoppe togene ved grænsen. Så er strømmen af mennesker jo ikke en daglig mediehistorie. Nu tales det så om noget andet, men problemet, det er jo det samme. Hos Socialdemokratiet har formand Mette Frederiksen i det store og hele været tavs og fløjet mest muligt under radaren i den her diskussion. Det virker som om hun sådan lidt hundene måske tænker, ha, nu har Lykke da et problem. Det må han selv rode sig ud af. Hende om det. Hvis det er moderne ansvarlighed i Socialdemokratiet anno efteråret 2015, ja, så må hun jo om det. Men mange forslag til løsninger er der godt nok ikke kommet derfra. Nu er det blevet så moderne i politik at sige, at man godt vil sige helt klart et eller andet. Så jeg vil godt sige helt klart, så det kan høres i Aalborg, hvor Socialdemokratiet holder kongres i de her dage. Kære Mette Frederiksen, det var jer, der fjernede den grænsekontrol, vi for 4 år siden ellers aftalte med den daværende VK-regering skulle gennemføres. Det var jer, der pralede af, at det var noget af det første, I gjorde efter folketingsvalget i 2011. Og det var jer, der med jeres politik forårsagede, at flere udlændinge kom hertil på jeres vagt de seneste år, blandt andet ved markant højere ydelser til dem, der kom hertil. I har et ansvar. Der er en regning at betale. Så er tiden ikke til at flyve under radaren. Så er tiden inde til at se jeres ansvar i øjnene. Og jeg håber, at Mette Frederiksen og andre nu kan se, at nu hvor Tyskland er alle, Holland, Polen, flere på vej, har skærpet grænsekontrollen, ja, så er det da en klar dansk interesse at gøre det samme. Selv i dagens Folketing og ovenpå et par ugers erfaringer med ekstra pres på grænsen, er Dansk Folkeparti paradoksalt nok stadig det eneste parti på Christiansborg, der insisterer på grænsekontrol. Og selvom vi er 37 folketingsmedlemmer, og tusind tak for det, så er vi altså op imod 142, som ikke ønsker kontrol ved vores grænser. Og ved I hvad? Jeg tror alligevel, selvom det kan virke som en ulige kamp, at tiden arbejder for os. Og derfor kan jeg også roligt love jer og vores mange vælgere fra juni. Det vi mente før valget, det mener vi også nu efter valget. Og det betyder, at vi ikke stopper arbejdet med at få genindført grænsekontrol, før det er gennemført. Vi vil nemlig have kontrol med Danmarks grænser. Men vi skal jo også mere end det. Vi skal i Danmark helt omlægge vores asylpolitik. Det skal vi gøre helt grundlæggende og omfattende. Vi skal nytænke.
Det er godt, vi her efter valget har fået taget fat på dele af udlændingepolitikken. Blandt andet har vi nedsat de ydelser, jeg nævnte før, man får, når man kommer til Danmark. Men vi skal selvfølgelig videre. Derfor opfordrede jeg i sidste uge til et nationalt kompromis om, hvordan vi hjælper flere reelle flygtninge for de penge, vi bruger, og hvordan vi samtidig kan sikre bevarelsen af det Danmark, vi kender. Et Danmark trygt for alle danskere. Et Danmark for de udlændinge, vi selv vælger at give adgang, og som positivt kan være med til at udvikle vores land. Et Danmark, hvor vi fortsat har ressourcer til omsorg og hjælp, hvor vi har ressourcer til at udvikle kernevelfærden for syge og ældre og udsatte. Et Danmark, hvor der er tryghed. Det er jo derfor, Dansk Folkeparti er her. Det er for at bevare Danmark dansk. Det er for at sikre det velfærdssamfund, generationer før os har bygget op. For at bevare et samfund, hvor vi grundlæggende færdes i tryghed og kan have tillid til hinanden. Der har i en årrække været en uhensigtsmæssig sammenblanding mellem indvandrerpolitik og asylpolitik. Flygtninge på midlertidigt ophold er blevet behandlet som indvandrere. De har fået 3-årige integrationsprogrammer, danskkurser og retskrav på boliger. Det hele godt hjulpet på vej af partier og arbejdsgiverorganisationer, der synes at mene, at flygtninge vil være et fantastisk bidrag på arbejdsmarkedet. Men sådan virker det jo bare ikke i praksis. For de tal, vi kender, modsiger det. En undersøgelse fra Dansk Arbejdsgiverforening fra marts viser nemlig, at eksempelvis blandt de syrere, der er indvandret de senere år i Danmark, er der kun ca. 13%, der er i arbejde efter 4 år i Danmark. Mens irakere og iraneres erhvervsfrekvens faktisk er en anelse højere. Men slet ikke noget i sammenligning med danskernes erhvervsfrekvens, som til sammenligning ligger på omkring 80. Og hele fokus har ellers været lagt an på integration. Ikke på, at de mennesker, der var kommet og fået hjælp i vores samfund, de skulle hjælpes hjem igen, når muligheden ellers er der. Kære venner, det dur simpelthen ikke. Flygtninge, der kommer hertil, skal ikke integreres. De skal ikke i årlange integrationsforløb, og deres retskrav på boliger, der betyder, at de kommer foran i boligkøen, skal fjernes. Fordi det er jo i sagens natur sådan, at flygtninge, der kommer til Danmark og får hjælp, de selvfølgelig skal hjem igen så hurtigt forholdene i deres hjemlande eller nærområder gør det muligt. For nogen vil det gå hurtigt, for andre kan det tage over. Mens de så er i Danmark, ja, så sørger vi for ordentlige vilkår på asylcentre, som staten driver. Kommunerne er hårdt trængt i forvejen. Ekstra udgifter til boliger og integration presser kommunernes mulighed for at hjælpe de danskere, der har behov for hjælp. Og laver vi den omlægning, som vi her foreslår, ja, så sikrer vi jo, at flygtninge ved, at de her i Danmark kan få ly for forfølgelse, for krig og for ødelæggelse. Men de kan ikke regne med varigt ophold. De bliver ikke en del af et Danmark, hvor de kan regne med, at de har fået en ny varig destination. Vi ved ikke, om udviklingen gør, at vi i en periode får flere flygtninge. Men hvis vores omlægning gennemføres, så er det måske tvivlsomt. Når vilkårene går op for menneskesmuglere og alle de mennesker, der reelt ikke flygter, men som jo udnytter den eksisterende flygtningesituation til at skifte en trist og besværlig tilværelse i Afrika eller Mellemøsten ud med en bedre i Danmark, ja, så vil de måske ikke lige søge hertil. Det virker på en eller anden måde ikke til at være midlertidig beskyttelse, mange af de her mennesker er ude efter, selvom det vel ville være ønskværdigt nok for mange flygtninge. Og det er vel tilladt også at spørge, hvor længe man skal betragtes som flygtning. Altså jeg mener, hvis man rejser igennem 5-6 sikre lande for at komme til Skandinavien, måske har opholdt sig i et eller flere af de her lande i flere år, er man så flygtning, når man til sidst når Danmark, eller for den sags skyld, Sverige? Nej. Ikke i mine øjne. Og mens vi her i landet har fokus på den tilrejsende, så lader vi millioner af reelle flygtninge i stikken, der ingen penge har til at betale menneskesmuglere, men som sidder med deres familier i flygtningelejre i Syrien, Jordan, i Libanon. Lejre, hvor FN af uransagelige årsager har måttet skære drastisk ned på støtten bare til madkuponer. De mennesker i lejrene, de kommer til at sulte.
De mennesker, der kommer herop med tog og taxa, de beder som noget af det første om strøm til deres iPhones. Og det er jo lige præcis med det her paradoks i fokus, at jeg i den forgangne uge opfordrede resten af Folketinget til et nationalt kompromis, hvor vi på tværs enedes om dels en ny stram asylpolitik, dels om at sende betydeligt flere penge til nærområderne. Faktisk så mange, at Danmark kunne blive verdens største bidragyder til nærområderne. For det er en del af vores danske værdier, at vi hjælper folk i nød. Det har vi danskere altid gjort. Det har også altid været en del af Dansk Folkepartis politik. Og derfor skal vi øge støtten til nærområderne, og vi ser gerne, at Danmark i forhold til sin størrelse bliver en af de største bidragydere i hele verden. Det vil nemlig understrege, at vi mener det alvorligt. Og det vil vise, at når vi ændrer forholdene for de mennesker, der kommer hertil, jeg stopper med integration osv., så øger vi til gengæld markant støtten til nærområderne. Og det vil give Danmark, det vil give den danske regering pondus til både i FN og i EU, overfor i øvrigt stenrige oliestater, der ligger meget tæt på de områder, hvor der er krig og forfærdelse, til at foreslå dem, at de skruer op for hjælpen. Og hvis de også gør det, så kommer det jo for alvor til at batte. Fordi vi hjælper bare flest ved at hjælpe dem der, hvor de fleste jo stadig er, i deres hjemlande eller i nærområderne. Og om vi hjælper 7 eller 10 eller 20 mere per krone ved at hjælpe dem der frem for her, ja, det er jo egentlig reelt underordnet. Det er en strid om tal, som man kan skændes om længe. Men at det er mange flere, vi hjælper for hver krone, vi bruger, det er der ingen, der betvivler. Så lad os en gang for alle gøre op med, at det her er en diskussion om, om man er god eller ond, om man er næstekærlig eller ej. Jeg har sagt, lad Enhedslisten, SF og de radikale, der er måske nu også Alternativet, hedder de vist, slås med hinanden om, hvem der er den mest rene for Gud. Og hvem der jo derfor så hurtigst og mest effektivt kan kvæste Danmark socialt, politisk, kulturelt og økonomisk ved at slå armene ud og invitere alle herop, flygtninge og migranter i blandt, jeg vil sige, kombardo. Men mens de slås, så slås om det, så foreslår jeg, at alle andre partier løser det her på en måde, der både vil sikre Danmark og danskerne i fremtiden, og effektivt hjælper flere af de mennesker, der er i nød. Og hjælp i nærområderne virker. Var nogen i tvivl, dokumenterede Weekendavisen det i en artikel forrige fredag. En rapport fra to universiteter i Storbritannien og USA dokumenterer, at flygtninge dels i højere grad bliver i områderne, når den tilstrækkelige hjælp er til stede, dels at områdernes velstand øges, også efter at freden er genetableret, lejrene er lukket og Røde Kors er taget hjem. Det må der siges at være en win-win-win-situation. Det må der være foretrængt. Vi skal sikre, at det samfund, vi har fået overdraget fra tidligere generationer, og som vi sætter så stor en pris på, det kan bevares, og det kan udvikles. Og det kan det kun, hvis vi både sikrer et stærkt erhvervsliv i Danmark, der kan tjene pengene hjem, og samtidig er omhyggelige med, hvordan vi så bruger pengene. Og lad mig i forhold til det første understrege, at for Dansk Folkeparti er der slet ingen tvivl om, at vi skal sikre gode vilkår for vækst og produktion. Vi skal sikre, at iværksættere synes, det er sjovt at sætte gang i Danmark. At man ikke er overbebyrdet af administrative krav, at man kan få finansiering på plads. Og vi skal fastsætte rammer for produktion i Danmark, der ikke er milevidt fra de lande, vi konkurrerer med. Vi skal jo fastholde arbejdspladserne her i landet. Og derfor skal vi eksempelvis på energiområdet gennemgå området kritisk, så vi ikke i Danmark betaler en markant overpris på grund af den hastige omlægning til specielt vindenergi, der ellers er sket de seneste år. Og vi skal have fokus på de specielle erhverv, som er særdeles trængte, og som behøver hurtig politisk bevågenhed. Eksempelvis haster det med at få gennemført den 16-punktsplan for landbrugserhvervet, som vi før valget aftalte med Venstre, Liberal Alliance og de konservative. Ellers bukker endnu flere landmænd under. Det kan vi ikke lade ske.
Og vi skal sikre en bedre balance mellem de store byer og landområderne, mellem øst og vest. Danmark skal hænge ordentligt sammen. Vi er et geografisk lille land, ja, så det bør bestemt være muligt at skabe vækst og gode livsvilkår alle steder i landet. Men det kræver målrettede politiske beslutninger. Dansk Folkeparti skal være kendt som et parti, der nidkært kaster os ind i kampen for kernevelfærden. De ældres vilkår, sundhed, tryghed, men også som et parti, der aldrig er i tvivl om, hvordan værdier skabes. Hvem der tjener pengene ind. De penge, som vi så bagefter kan tale om, hvordan vi bedst fordeler i vores velfærdssamfund. Og når vi taler om at fordele, så skal vi være omhyggelige med, hvordan vi bruger pengene, fordi man kan som bekendt kun bruge den samme krone én gang. Og vi må vælge velfærd, tryghed, tillid eller penge øslet ud på mislykket og udsigtsløs integration, sprogkurser og dyre boliger. Vi vil sikre en værdig og tryg alderdom for vores ældre medborgere. Der bliver flere af dem de kommende år. Men altså, gudskelov for det. Alternativet var ikke til at tænke på. Og de fortjener et godt liv. Og vi vil sikre, at danskere, der bliver syge, trygt kan regne med, at der er plads hos lægen og på sygehuset, og at de får den bedste behandling. Og derfor lige nogle ord om det. Fordi ældre medborgere og deres ved og vel, det er jo et politisk område, som altid har haft en helt central placering i Dansk Folkepartis hjerte. Under SR-regeringen, ja, der havde ældreområdet svære vilkår. I Helle Thorning-Schmidts første åbningstale i Folketinget i efteråret 2011, da hun var blevet statsminister, der blev ældre ikke nævnt med et eneste ord. I hendes efterfølgende nytårstale, der var der en enkelt sætning om ældre. Det var det. Og så var stilen ligesom lagt. Det var bare ikke et prioriteret område for SR-regeringen. Kommunerne fik færre penge at gå godt med, trods løfter om det modsatte. Mange kommuner måtte skære ned på ældreområdet, og det har kunnet mærkes både hos den enkelte ældre, hos pårørende, og ikke mindst hos de ansatte i ældreplejen. Vi må spørge os selv, er det sådan, vi ønsker, vores ældrepleje skal se ud i fremtiden? Kan vi virkelig byde vores ældre, som har knoklet hele livet, sådan en behandling? Mit svar er nej, det kan, og det skal vi heller ikke. Vi skal have ældreområdet tilbage, højt op på den politiske dagsorden, i modsætning til, hvad der foregik under Helle Thorning-Schmidts regering. Vi skal skabe tryghed i ældreplejen. Vores ældre skal med større glæde kunne se frem til alderdommen. Vi ved, at en tryg og velfungerende ældrepleje er en af de vigtigste hjørnestene i det danske velfærdssamfund. Og derfor skal vi have værdigheden tilbage i ældreplejen. Og hvad betyder det? Jo, det indebærer eksempelvis, at man indretter ældreplejen med respekt for den enkelte ældres selvbestemmelsesret, egen værd og livsførelse. Det kaldes værdighedsgaranti, og det har man med succes arbejdet på i vores nabolande. Herhjemme har ældresagen længe ønsket lige præcis det her på den politiske dagsorden. Vi vil her i efteråret arbejde på at få værdighedsgaranti ind i den danske ældrepleje. Man skal føle sig tryg, man skal have et meningsfyldt liv, selvom man måske er svækket og har brug for hjælp. Bør man måske ikke have ret til den nødvendige hjælp til personlig hygiejne, så man ikke sidder i en brugt ble? Jo, det gør man. Bør man ikke sikre glæden ved måltid, så man også øger appetitten hos vores ældre medborgere? Jo, selvfølgelig skal vi sikre det. Bør man ikke have hjælp til at komme ud af sit hjem, hvis man vil ud en tur? Hvis man har svært ved ikke selv at kunne det, så man ikke sidder isoleret inden dagen lang? Jo, selvfølgelig skal man da det. Og bør man ikke have mulighed for samvær og samtaler om det, der fylder noget for den enkelte ældre? Og respekt for privatliv og personlige grænser? Jo, selvfølgelig vil vi da have det sådan i Danmark. Men for at kunne sikre det, skal der selvfølgelig afsættes ressourcer til det. Dels ved at sikre, at regeringens såkaldte omprioriteringsbidrag ikke ender med at tage penge fra kommunerne. Øvelsen skal netop bruges på at prioritere kernevelfærden. Men meget af kernevelfærden finder jo netop sted igennem kommunerne. Derfor afviser vi minusvækst i kommunerne, som omprioriteringsbidraget ellers vil kunne medføre.
Og helt konkret vil Dansk Folkeparti her i efteråret genindføre ældremilliarden til landets kommuner. Og det skal være en ægte ældremilliard, som går direkte til ældreområdet og ikke til at udfylde huller på andre områder i kommunekassen. Vi vil gerne kalde det for en værdighedsmilliard. En værdighedsmilliard, som reelt kan sikre flere varme hænder og mere tid til den enkelte ældre. Og den skal også sikre, at der kommer større fokus på demensområdet. En sygdom, der rammer stadig flere. Jo, der er rigtig meget, vi skal nå på ældreområdet. Og vi ser meget frem til nu for alvor at komme i gang med arbejdet. Også sammen med jer, der sidder i byrådene for os og jo arbejder med det i det daglige. Når vi taler om vores velfærdssamfund, at vi kan føle os trygge, så er det jo en hjørnesten, at vi kan have tillid til vores sundhedsvæsen. At vi ved, at er uheldet ude, bliver vi syge, bliver egentlig familien ramt af sygdom, ja, så får vi den rigtige hjælp, så har vi de bedste muligheder for at blive rask igen, og det er under værdige og gode forhold. Men føler vi os så trygge? Oplever vi, at sundhedsvæsenet er godt nok? Mange er godt hjulpet og er glade for den behandling, de mange dygtige folk i vores sundhedsvæsen nyder. Gudskelov er der en stor tilfredshed blandt mange af dem, der er kommet igennem et behandlingsforløb. Men vi har også udfordringer. Danmarks Statistik har for nylig spurgt danskerne, og her svarer kun godt 6 ud af 10, at de føler sig trygge ved at være i sundhedsvæsenet. Det skal og kan et land som Danmark gøre bedre. I de første 4 måneder i år måtte 1.109 patienter eksempelvis overnatte på gangarealer i Region Sjællands sygehus. Det var altså 1.109 mennesker, som ikke havde en fast stue at være i, hvor de kunne få en god nats søvn og få den hvile, som er så nødvendig, når man har problemer med helbredet. Formanden for Danske Patienter, Lars Engberg, han sagde i den forbindelse, og jeg citerer: "Det er uanstændigt, der ikke bliver gjort noget. Nu er det i hvert fald 3. år i træk, hvor der er mere eller mindre permanent overbelægning. Det er næsten blevet normaltilstanden, at der ligger patienter på gangene." Citat slut. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det er uanstændigt. Det er altså ikke bare uanstændigt, at der ikke er senge nok på sygehusene. Det er også farligt. For det medfører fejl i behandlingen og overdødeligheden blandt patienter. Derfor har det for os den allerhøjeste prioritet, at vi får gjort noget ved det her problem. På medicinsk afdeling på Horsens sygehus havde man i årets første 3 måneder samlet set 4 timer uden overbelægning. 4 timer. Der er simpelthen ikke sengepladser nok i vores sygehusvæsen. Under SR-regeringen var advarslerne fra patienter og sundhedspersonale ellers mange. Men SR-regeringen vendte desværre det døve øre til. Der skulle bruges penge på andre ting. Ja, og det blev der. Sundhedsområdet blev ikke prioriteret i tilstrækkeligt omfang. Jo, dengang under valgkampen tilbage i 2011, det kan vi nok huske, lød det godt nok, at du skulle gøres både det ene og det andet for at forbedre sundhedsvæsenet. Men sandheden er, at den tidligere regering slet ikke fik løftet området. De øgede medicinudgifter blev heller ikke håndteret. Over en bred kamp har regionerne måtte udarbejde store spareplaner. I det hele taget førte den tidligere regering sig frem med, at man var økonomisk bevidst og havde styr på økonomien. Sandheden er, at det var et skønmaleri, Bjarne Corydon og de andre brugte meget krudt på at male op til valget. Økonomien blev kørt helt ud til kanten, og ubetalte regninger for tvivlsomme prioriteringer blev sendt videre til os efter valget. Men nok om den tidligere regering og deres uansvarlighed, for valget gav jo heldigvis et andet flertal i Folketinget. Og foreløbig så har regionerne nu fået lovning på 1,5 milliard kroner mere til sundhedsområdet til næste år. Og jeg kan forsikre jer om, at når vi lige om lidt skal til finanslovsforhandlinger med regeringen, så vil jeg tage en mappe med, hvor der står sundhedsområdet udenpå, og der vil være mange gule post-it-sedler i mappen. Og jeg prøver at være optimist, for før valget var der jo bred enighed om, at sundhedsvæsenet skal prioriteres. Så skal vi også levere. Og der er mange ting at gøre inden for sundhedsvæsenet. Bare for at nævne også den skævhed, der er mellem by og land. Hvor man er tæt på et af de nye sygehuse. Der, hvor man er langt fra og helt afhængig af den såkaldte præhospitale indsats. Og det er også et landspolitisk ansvar at sikre,
at sundhedsvæsenet er nærværende for alle danskere, uanset hvor man bor. Selvom løsningerne kan være forskellige, så skal trygheden jo i hele landet sikres. Og derfor skal vi have løftet sundhedsvæsenet. Det skal blive bedre, det skal gælde alle danskere over hele landet. Det er det, vi vil. Kan I huske den forfærdelige lørdag tilbage i februar? Den lørdag, hvor en terrorist angreb først et debatmøde på Krudttønden på Østerbro i København, og derefter den jødiske synagoge. Begge steder blev en sagesløs person dræbt, og betjente blev såret. En politijagt over mange timer rundt i store dele af hovedstaden endte med, at gerningsmanden blev skudt og dræbt af politiet. Der er ingen, der får mig til at begræde hans død, og vi ikke kun gætte på, hvad der fik ham til at begå de frygtelige gerninger. Men vi ved, at et had til det samfund, han levede i, drev ham, og vi må antage, at han i sit islamistiske vanvid mente, at både debattører, der advarer imod netop hans slags, men med ord og jo ikke våben, og jøder, der jo i hans øjne var vantro fjender, det var legitime mål. Jeg deltog i begge de to ofres begravelser, og jeg kan forsikre jer for, at jeg både husker og føler de timer endnu, mens jeg står her. Specielt de knuste pårørende, dem der jo for altid må leve videre med sorg. Terrorangrebene på det franske satiremagasin i Paris, Charlie Hebdo, måneden forinden burde have tændt alle advarselslamper. Hvis der ikke talrige henvendelser fra den jødiske menighed i Danmark om, at man klart mærkede trusler fra ekstremister, burde have ført til handling. Men intet skete. Det nytter måske ikke så meget at tale om det nu, men omvendt er det jo vigtigt, at vi lærer af det, og at vi bruger det til at sikre, at alle i Folketinget, alle partier er sit ansvar bevidst og sørger for, at politiet er såvel udrustet godt nok, uddannet godt nok og er mange nok til at sikre trygheden. Og sidst men ikke mindst, at vi bakker vores dygtige politibetjente op. Politiledelsen, de har jo bogstaveligt talt stjerner nok på skulderen til, at de må tåle kritik, når vi som politikere ikke synes, de løser den opgave, samfundet har sat dem til ordentligt. Men politifolkene, politibetjentene, i første række, dem der med skudsikre veste, der er for små eller store, og som står med automatvåben, som de føler, de har mangelfuld træning i, begiver sig ud i mørket på jagt efter en morder, der ikke én, men to gange på få timer har skudt og dræbt nådesløst. De fortjener både politikernes og folkets applaus. Og det giver vi dem i hvert fald gerne. Men hvad er der så sket siden de forfærdelige dage tilbage i februar? Tja, den tidligere regering lagde an til valgkamp, kørte reklamekampagne for sig selv i flere måneder, mens man febrilsk forsøgte at strikke noget sammen, der skulle ligne handlekraft i forhold til politiet. Men det blev ved de midlertidige løsninger. Det blev ved lapperierne. I forhold til politiets reelle udfordringer skete der intet. Dansk Folkeparti sagde i valgkampen, at vi ville arbejde for at sikre 2.000 flere uddannede betjente de næste 10 år. Det holder vi selvfølgelig fast i. For der skal være flere betjente, hvis politiet skal kunne løse de opgaver, de har. Og opgaverne bliver jo desværre kun flere og flere. Og med det kaos, vi har set ved grænserne, ja, så understreger det jo blot behovet. Når vi senere på året skal forhandle en ny politiaftale, er vores mål at få skabt ro og klarhed for politiet i en årrække frem. Det er afgørende for, at vi kan leve imellem og med hinanden i et samfund som vores, at vi kan leve i tryghed og kan have tillid til, at politiet er der for os, når vi har brug for hjælp. Flere betjente, som var ved grænsen i sidste uge, har fortalt os om, hvordan det er at stå magtesløse. Altså ikke kunne håndhæve lov og orden, fordi man ikke har ressourcerne til det. Og derfor er budskabet her fra vores årsmøde klart til politiet. Vi vil ikke lade vores betjente i stikken. Vi skal sikre politiet, så politiet kan sikre os. Danskerne er jo
heldigvis noget mere skeptisk over for det monstrum, EU har udviklet sig til, end flertallet over i Folketinget. Venstre, Socialdemokratiet, Radikale, SF og de konservative, de står sammen om at prøve at lokke danskerne til den 3. december at fjerne retsforbeholdet. Det er ret beset en lusket plan. De påstår, at det er en afstemning for eller imod dansk deltagelse i Europol-samarbejdet. Men venner, hvis det var så enkelt, så vil jeg og Dansk Folkeparti anbefale, med glæde anbefale, et rungende ja. Men det er det ikke. Unionspartierne bruger bare den her anledning med Europol til at forsøge at få afskaffet et forbehold, de har afskyet i årtier. Fordi det forbehold sikrer os mere Danmark og mindre EU. Og de ser det jo gerne stik modsat. Forsvarsministeren kom til at sige, kort efter sin tiltrædelse, før han fik rigtig meget travlt med mange andre ting, at vinder regeringen afstemningen, ja, så skal vi da også have en afstemning, hvor vi kan afskaffe forsvarsforbeholdet. Og både udenrigsminister Kristian Jensen og finansminister Claus Hjort Frederiksen har også gjort klart, at de vil have Danmark med i euroen. Euroen? Hvad giver I? Vi skal derimod kæmpe for dansk suverænitet. Vi skal kæmpe for det Danmark, som vores forfædre skabte med hårdt arbejde. Det Danmark, som skaber tillid og tryghed. Og det Danmark, som skal styres af folkevalgte i Danmark, og ikke af ikke folkevalgte bureaukrater i Bruxelles og Strasbourg. I Danmark der har vi tradition for at have et nært kendskab til vores politikere og de beslutninger, der tages. Vi skal alle stå til ansvar for befolkningen, og gør politikerne det skidt, træffer vi de forkerte beslutninger, ja, så kan vælgerne skifte os ud ved det kommende folketingsvalg. Sådan skal det være. Det kan man ikke i EU. Hvem har for eksempel stemt på Juncker, Tusk eller Mogherini? Vi politikere skal stå til ansvar for vælgerne ikke overlade vores selvstændighed til EU. Hvis først ansvaret er lagt over til EU, så får vi det aldrig nogensinde igen. Overgiver vi magt til EU, så er det uigenkendeligt. Afskaffer vi retsforbeholdet, bliver vi bundet på hænder og fødder. Så skal vi stole på, at EU og EU-partierne i sager om politisamarbejde, flygtninge og asyl og alle andre spørgsmål inden for det retslige område gør det rigtige. Tør vi det? De ønsker jo alle, at Danmark skal være så tæt på kernen af EU som overhovedet muligt. Og for at nå det mål, står kun vælgerne i vejen. Så kan de lokke danskerne til at fjerne retsforbeholdet den 3. december. Ja, så har de selv magten til fremover at bestemme. Så skal de ikke længere på spørgsmål, der vedrører retsområdet, asyl og udlænding osv., spørge danskerne. Og så ved vi nok, hvad der sker. Jeg kan jo blot minde om, at regeringen så sent som i mandags sagde klart nej til at indgå i en kvotefordeling af flygtninge i EU. Men efter armvridning, så skiftede de i torsdags mening og sagde OK. På 3 dage fik kansler Merkel sin vilje. Forholdene giver os trods alt nogle værn, som end ikke en kansler i Tyskland kan fjerne. Det kan kun den danske befolkning. Derfor siger jeg nej tak, og vil opfordre alle andre til at gøre det samme den 3. december. Vi ønsker nemlig mere Danmark og mindre EU. Lad os lige for en kort stund tænke os tilbage til den 18. juni. Vi havde jo sådan set et ganske udmærket folketingsvalg den dag. Jo, det gik meget godt. Vi havde 2 klare mål. Vi ville af med Helle Thorning-Schmidt, have en ny regering, og vi ville gerne have et større og stærkere Dansk Folkeparti. Vi fik begge dele. Men meget mere. Men meget mere vil jeg i grunden ikke sige om det. Der er grænser for, hvor meget man skal gå og glæde sig over fortiden. For nu er det jo hårdt arbejde. 37 mandater er jo et fantastisk resultat for os. Men det er ikke 90 mandater. Og det er 90 mandater, der giver flertallet. Så der skal arbejdes rigtig, rigtig hårdt i den kommende tid for at sikre de danskere, der har støttet os, den indflydelse, som de berettigede forventer. Men jeg vil godt lige egentlig bringe jer en lille smule længere tilbage i tiden. Ikke særlig langt. Kan I huske Helle Thorning-Schmidt, Villy Søvndal og Margrethe Vestager? Kan I huske dem, da de gungrede
holdt dig helt op. I maj måned 2010, der fremlagde en stejlet SF-formand Willy Søvndal og en selvsikker Helle Thorning-Schmidt en plan. Har du 12 minutter, så har vi en løsning, lød det kægt. Hjernen bag planen, det var jo Bjarne Corydon. Det er ham med Dong og Goldman Sachs, husker I nok. Det var en virkelig helstøbt plan, måtte man forstå. Den ville redde Danmark intet mindre. Det blev præsenteret på et stort anlagt pressemøde i Børsenbygningen. Det er kun godt 5 år siden. Kun 5 år holdt det op, hvor er meget forandret på den tid. Radikale, de måtte bare bakke op, forlød det. Det samme forlød, da Fair Forandring, en større skatteplan, blev fremlagt. Der kunne ikke rettes et komma, hed det. Som bekendt så rettede de radikale ikke bare et komma, men hele molevitten. Og resten, det er jo så historie. Men altså, ingen troede vel sådan vitterligt på, at hvis vi bare lige gav den 12 minutter mere på arbejde om dagen, så ville alt falde i hak, og verden, skulle man næsten tro, men især Danmark selvfølgelig, ville blive et bedre sted. Men underholdende var det. Værre var det, da Finansministeriet regnede sig frem til, at der var et gigantisk ufinansieret hul i den store plan på 22 milliarder kroner. Det var et gigantisk luftkastel, de pustede op og viste frem. Og det er jo historie nu, ja, men det er jo nutidshistorie. Alt sammen gjorde de det for at vinde et folketingsvalg. Intet af det havde gang på jord efter valget, der kom i 2011, og løfterne blev droppet, som vi husker det, et efter et. Løftet om de billigere busbilletter blev til dyrere busbilletter. Løftet om flere penge til kommunerne blev til nedskæringer i kommunerne. Og alle tre, der altså for så kort tid siden, stod bag det her store, gigantiske nummer, de lavede over for danskerne. Ja, de er nu stort set væk fra dansk politik. Willy Søvndal, han trak sig som formand, og Annette Vilhelmsen kom til. I øvrigt i kampvalg med Astrid Krag, der nu er socialdemokrat. Vilhelmsen, som var kommet i Folketinget ved valget i 2011, hun røg så helt ud igen ved valget her i 2015. Det var noget af en karuseltur. Margrethe Vestager, hun snuppede EU-posten for næsen af Helle Thorning-Schmidt. Vestager var igen, altså hele vejen igennem i virkeligheden lidt mere snu end Thorning. Så hun skyndte sig fra den synkende skude til den EU-kommission, hun er så glad for, og hvor hun slipper for at stå til ansvar fra en nysgerrig dansk presse. Hun er flyttet til Bruxelles. Helle Thorning-Schmidt selv? Ja. Hun bekræftede vores formodning. Dukkede op i Folketinget for at blive statsminister. Og straks hun ikke var det længere, så begyndte hun at kigge sig rundt i verden efter en international toppost. Nu forventes det, at hun besætter posten som højkommissær for UNHCR om at tage til takke med at flytte bopælen til Genève i Schweiz. Ak ja, hvor småt kan det blive? Og sådan kunne det altså gå på kun 4 år. Fra den gigantiske luftkastel til de tre, der stod i spidsen for det, er væk fra dansk politik. På kun 4 år. Jeg vil bare sige, tak for besøget til Willy, Margrethe og Helle. Vi skal nu gøre, hvad vi kan for at rydde op efter jer. Dansk Folkepartis politik er i et og alt udformet efter et mål. At bevare Danmark dansk, at sikre vores nationale selvbestemmelse og til stadighed udvikle det velfærdssamfund, som vi sætter så stor pris på, og som grundlæggende giver os et land, hvor vi kan bo og arbejde og færdes i tillid og tryghed. Når vi ønsker en stram udlændingepolitik og grænsekontrol, så er det for at sikre dette mål. Når vi ønsker værdighed for vores ældre, så er det for at sikre dette mål. Når vi kæmper for bedre sygehuse, flere sengepladser, bedre og hurtigere behandling, så er det for at sikre dette mål. Og når vi i den politiske dagligdag utrætteligt arbejder for en rimelig og retfærdig omfordeling af de goder, Danmark har, så ældre og syge og udsatte og skolebørn og virksomme danskere i landets fattigste kommune på Langeland kan få adgang til samme ydelser, ret og rimelighed, som de kan i landets rigeste kommune, Gentofte. Så er det altså absolut ikke, fordi vi har noget imod danskere i Gentofte. Men der er bare overskud på flere hylder i Gentofte, end der er på Langeland. Sådan er det.
Og det er helt i sin orden. Men ældre på plejehjem på Langeland skal have det lige så godt som ældre på et plejehjem nord for København. Ligesom en kræftpatient i Nordjylland skal have lige så god behandling som en kræftramt i hovedstaden. Hvorfor er det så vigtigt? Jo, det er det, fordi vi skal bevare sammenhængskraften og ligeværdet i det Danmark, vi kender, hvis jeg må sige det sådan. Ja, for det Danmark, jeg kender, er godt nok noget andet end det, ved jeg godt, Helle Thorning-Schmidt i valgkampen mente, da hun kørte kampagnen, det Danmark, du kender. Jeg er nok også mere i Danmark, end hun er. Det Danmark, jeg kender, det er værd at bevare, og det er værd at forsvare. Med alle de fejl og mangler, vi har, så er Danmark så gennemført et dejligt sted at være, at vi i årevis har været blandt verdens lykkeligste folk. Nu er det ikke sådan, at vi alle sammen går rundt og træller dagen lang i evig fryd, men vi er sådan generelt ganske godt tilfreds. Vores politikorps opfører sig ordentligt, til en tider endda måske lidt for ordentligt og tålmodigt. Vores embedsmænd, de er ikke korrupte. Vores dommere, de skal være bedre til at dømme efter hele straframmen, ikke kun det nederste, javel. Men der er jo ingen, der mistænker dem for at være i lommen på pengemænd eller mafian eller andre lømler, som vi ser i andre lande. Vi har daginstitutioner, der generelt fungerer rigtig godt, hvor vi er trygge ved, at vores børn er, mens vi arbejder. Og selvom vi skændes politisk om skoledagens længde, lektiecaféer og andet, ja, så skal vi være ganske glade for vores danske skoler. Plads til forbedring? Ja, bestemt. Men nogen katastrofe? Nej. Og sådan kan man blive ved. Der er handicappede, som slet ikke oplever den hjælp i hverdagen, de har behov for, og den forståelse, de burde møde. Det kan vi alle blive bedre til at sikre. Og ja, nogle af de veje på, vi kører på, de er hullet, og skat har kludret i det og lavet svindler og frander os alle sammen over 6 milliarder kroner. Og ja, vi har hjemløse, der ikke hjælpes. Og der er børn, ældre og dyr, der ikke oplever værdighed. Og forsvaret og politiet mangler penge alt, imens vi kræver af dem, at de både kan føre krige og bekæmpe terrorister og følge andre familier over vejen. Vi skal bekæmpe social dumping. Vi skal bekæmpe løntrykkeri. Vi skal bekæmpe unfair konkurrence. Så det er ikke solskin og lavkage det hele. Og alt det arbejder vi jo med hver eneste dag politisk. Det ændrer bare ikke på, at vi danskere i årevis har oplevet vores land som den dejligste plet på jorden. Det sted, hvor vi føler os hjemme og er godt tilpasset. Jeg er dansker, herfra min verden går. Og så længe jeg kan stå på benene, og folk skal ellers skide at høre på, hvad jeg har at sige, så længe vil jeg kæmpe for Danmarks sag, dag ud og dag ind, arbejde for at holde fast i det Danmark, vi holder af. Gør hverdagen lidt nemmere for den, der har det svært. Og anspor os, der kan, til lige at gøre det ekstra, der gør os rigere som samfund, både materielt og mentalt. Målet det er at bevare landet, som vi kan lide det. Ikke at lave det om, eller skifte befolkningen ud. Det er, hvad det handler om. Det er derfor, vi Dansk Folkeparti er her. Det er derfor, vi siger, du ved, hvad vi står for. Tak for ordet, og rigtig godt årsmøde til jer alle.